Et gammelt udtryk lyder, nød lærer nøgen kvinde at spinde. Det kender man godt til i Aalborg, for det har OB sidste fire år i den grad vist. Men hvordan blev nødløsningen, talenterne, pludselig dem, der ikke bare afværede en katastrofe i klubben, men også udviklede sig, spillede noget af det mest underholdende fodbold i Danmark, og i kulminationen af det hele endte med at vinde både mesterskab og pokalturnering i en gylden uge i maj. Gennem 6 afsnit vil vi forsøge at svare på det spørgsmål. At slå igennem som amatørspiller på et professionelt fodboldhold er egentlig ikke noget, der i teorien bør kunne finde sted. Men med stædighed, hårdt arbejde og en solid mængde nordjysk ydmyghed kan man trodse mange bump på vejen for at nå sine mål. Forsvarsspilleren Kasper Pedersen bliver i sommeren 2012 ikke tilbudt en kontrakt, da han afslutter sin U19-tid i OB's talentafdeling. De var lidt usikre på mit niveau, fordi jeg heller ikke var prøvet af så meget omkring reserveligaen heller ikke. Og de havde 4 midtstopper, så det var egentlig bare fyldt, hvis jeg var der. Altså, det var sådan set de overordnede ord. Vi tror stadigvæk på ham, men det er ikke alle spillere, vi kan give kontrakt, som vi tror på. Altså, vi opfordrer ham til at fortsætte og give det en skala og sådan noget. Men der var nogle ting omkring hans, hvad skal man sige, selvfølgelig hans fodbold, der gjorde, at han ikke lige kom igennem det første nåløje. Drømmen om at løbe ind til Simply the Best hver anden weekend på Aalborg Stadion, gør, at Kasper Pedersen kæmper videre for at få chancen i OB's Superliga-trup. Jeg tror, de fleste har været her igennem ungdommen og bliver ligesom taget med op i seniorafdelingen. Deres største ønske er nok at komme til at spille på Aalborg Stadion og spille på OB's første hold. Og først når den drøm er slukket, man kan sige, nu vil de ikke have mig mere, eller nu er jeg ikke dygtig nok, eller hvad det måtte være, så kan de søge væk. Men de forfølger drømmen længe, og vi gør også meget for, at det skal lykkes at holde dem så længe, at vi overhovedet har tro på dem. Og det er hårdt at komme til at lykkes her. Altså, vi vil hjælpe dig, vi vil støtte dig, men det er i bund og grund dit eget, hvad skal man sige, det er dit eget værk, det her. Altså, hvis du skal lykkes, jamen, så er det noget med at knive balleren sammen og arbejde hårdt. Altså, der er ikke nogen genvej i det her miljø. Og uanset hvor dygtige spillere vi har haft teknisk og spilintelligensmæssigt osv., så har det for alles vedkommende stadigvæk krævet en masse selvtræning og hårdt arbejde og vedholdenhed for at komme til at lykkes. Og der synes vi bare, at Kasper P. er et fantastisk eksempel på det. Kasper Pedersen er tæt på at miste tålmodigheden med OB, da han er færdig som U19-spiller. Et skifte væk fra hjerteklubben kan pludselig blive en realitet. Jeg tænkte, da jeg var færdig som U19, og havde faktisk fået at vide, at jeg ikke kunne være i OB mere, så skulle det være som Danmarks spiller, men jeg... Og jeg var sådan set også begyndt at kigge lidt ud af, men jeg fik så en opringning lidt senere, en uge efter, hvor jeg så fik at vide, at vi gerne ville lave en aftale, og så kunne jeg stadigvæk få det til at fungere med min skole. Så jeg fik lige et lille dyk, men så troen kom hurtigt igen. Han får som amatør lov til at træne med Superliga-mandskabet 2 gange om ugen, men han skal stadig spille kampe i Danmarksserien. I løbet af efteråret 2012 imponerer Kasper Pedersen træner Kim Nielsen. Han får flere kampe i reserveholdsligaen og bliver over vinterpausen inviteret med til træningslejren i Portugal. En stille, meget stille nordjyde. Absolut ikke nogen store armbevægelser, men er agerig på sin egen stille fæson. At rent forsvarsmæssigt er han en meget, meget stabil og en, som der ikke falder i øjnene i forhold til omverdenen. Forstå på den måde, at det er ikke så spektakulært, det Kasper laver, men det Kasper laver, det er rigtigt. Kasper Pedersen får i forårets første Superliga-kamp til alles overraskelse chancen for start på grund af skader og karantæner i OB's midterforsvar. Han bringer endda OB foran efter få minutter. På det tidspunkt er han stadig bare en amatørspiller. Historien er jo, at jeg kommer ind på stadion før kampen, og der kommer en journalist, der snakker til mig, hvor han spørger mig, hvem er du? Du er nødt til at give mig nogle fakta om dig, fordi vi kender ingenting til dig. Og, altså, bare det i det hele, det siger vel lidt om, hvor stort det var også for mig, at jeg går ind og scorer efter 3 minutter, ikke? Hver spiller har sin personlighed, og vi er nordjyde, og Kasper er meget nordjyde, og han er ikke den, der råber højest og stiller sig forrest i linjen, når der skal fotograferes og bæres pokaler. En lidt atypisk, som der også viser ved vedholdenhed
og lidt modgang, at tingene ikke bare kommer for givet, at der, hvis man har kvaliteten, jamen så kommer det også frem på et tidspunkt. Jeg så ham første gang, hvor jeg rigtig blev mærke i ham, tror jeg, som, hvor han var en 15-16 år, hvor jeg tænkte ved mig selv, ah, han er ikke mest med, fordi han er stor ham her. Jeg tror nok, vi kan sige, at da han var U19-spiller, var der ikke umiddelbart nogen af os, der kunne se, at han kunne blive Superliga-spiller. Han er jo så ikke fast Superliga-spiller endnu, kan man sige, men han vikarierer jo på højde med de andre, som er der hver eneste gang, han er inde. Og jeg er ikke i tvivl om, at han kan spille Superliga fast. Den 7. maj 2013 bliver dagen, som Kasper Pedersen har ventet på. Han skriver under på sin første professionelle kontrakt, og i vinterpausen i AaB's mesterskabssæson kommer den endelige blåstempling. AaB sælger profilen Lasse Nielsen til hollandsk fodbold og vælger ikke at hente en erstatning ind. Kasper Pedersen er nu det klare tredje valg. Der synes jeg også, at klubben viser, at de satser på mig, og det var jeg, vildt taknemmelig for. Og jeg havde det fint med at skulle vikariere, og det vigtigste for mig, når jeg spillede den, det var, at vi fik point, og at jeg præsterede godt, og det formåede jeg faktisk hele halvsæsonen. Jeg tror ikke, vi mistede point, når jeg spillede. Og det viser så, hvor meget drivkraft for eksempel Kasper har. Og selvom man ikke nødvendigvis har de største armbevægelser, men altså, når ydmyghed er jo en væsentlig værdi i den her klub, som egentlig er det vel egentlig nordjysk værdi i sig selv. Men det er ikke det samme, som du ikke synes godt om dig selv, og du ikke ved, at du er noget værd. Fordi det ved vi godt, og det ved Kasper også godt, han er. Men det er ikke det samme, som man siger, at vi behøver at fortælle hele verden om det hver dag. Kasper Pedersen bliver en vigtig brik i den afgørende uge i maj. Kenneth Emil Petersen bliver skadet under mesterskabsjublen i Slagelse, og kan derfor ikke spille pokalfinalen mod FCK få dage efter. Og samtidig bliver han matchvinder i AaB's sidste kamp i sæsonen foran et fyldt og festligt Aalborg Stadion. Jeg fik en følelse af, at jeg har været med til at vinde det også, og at jeg ikke bare har stået på sidelinjen. Og det var jeg taknemmelig for, grundet en skade, ikke, men altså, det åbnede jo op for muligheden for mig, og jeg fik ligesom lov til at smage succesen i Aalborg, og det var pissefedt. Nu er spørgsmålet så, om Kasper Pedersen er fremtidens mand på en af stampladserne i AaB's midterforsvar. Hver en, der er i vores Superliga-trup, det er fordi, vi tror så meget på den spiller, at han kan slå igennem i Superliga på et tidspunkt. Og det tager selvfølgelig, altså nogle pladser er taget. Eksempelvis er du målmand, så er der kun én plads, du konkurrerer om. Er du midterforsvar, så er der sandsynligvis de to pladser, du konkurrerer om. Og så er det selvfølgelig afhængigt af dem, der står foran dig, hvor godt de gør det. Men bredde spillere har vi ikke plads til. Vi har kun nogen, som vi virkelig satser på, og det gør vi også med Kasper P. Han er jo nok en af vores dygtigste forsvarsspillere overhovedet, hvis ikke han er den dygtigste, som tager kloge beslutninger defensivt, stærk i kroppen og altid koncentreret og spiller med meget stort hjerte. Jeg satser på at blive fast mand her, og det er ikke sikkert, at det bliver lige nu, men altså målet det er ikke langsigtet mål i hvert fald, så jeg ser i hvert fald frem til at snart at ville spille noget Superliga-fodbold.